formålet her, det er at finde ligningen til tangenten i punktet minus 2, f af minus 2. Og vi har at gøre med et andengrads polynomium, som er skrevet i formen f af x er lige med x i anden. Vores punkt kommer derfor til at være minus 2, 4, fordi at hvis vi sætter x-koordinaten minus 2 ind på x's plads her, så kommer det til at hedde minus 2 i anden, og det giver 4. Så nu har vi et punkt, så skal vi finde hældningen. Og differentialkvotienten, det er et udtryk for linjens hældning, og differentialkvotienten er f mærke af x er lige med 2x 0. Okay, så hvis vi så sætter vores oplysning på punktet ind, så kommer det til at hedde f mærke af minus 2, som er x er lige med 2 gange minus 2, som er lige med minus 4. Så nu har vi et punkt, vi har en hældning. Og en tangent, den er altid opbygget som en lineær funktion, og den er derfor skrevet på formen f af x er lige med ax plus b. Så nu skal vi egentlig bare sætte oplysninger ind. Så hvis vi først sætter hældning ind, f af x er lige med minus 4x plus b, og derefter sætter vi punktet ind, så 4, som er y, som er samme som f af x, er lige med minus 4 gange med minus 2 plus b. Så skal vi egentlig bare isolere b, så allerførst 4 er lige med 8, fordi minus 4 gange minus 2 giver 8, plus b, og så kommer b herover. B er lige med minus 4 minus 8, og b kommer derfor til at være minus 4. Så vores ligning kommer til at være f af x er lige med minus 4x som hældning, og minus 4 som skæringen med y-aksen. Vi har stadig at gøre med et andengrads polynomium, altså f af x er lige med x i anden. Nu skal vi egentlig bare finde en ligning til enhver tangent med hældning 3. Og det gør vi ved, at vi har differentialkvotienten, som er et udtryk for linjens hældning. Og vi har 2, og den første det er f mærke af x 0 er lige med 3. Og så har vi en anden, der hedder f mærke af x 0 er lige med 2x 0. Og de her to differentialkvotienter, de er lige med hinanden. Det vil sige, 3 er lige med 2x 0. Og nu skal vi egentlig bare isolere x0, så x0 er lige med 3 over 2, som er lige med 1,5. Så nu har vi altså fundet x-koordinaten i punktet. Nu skal vi så finde y-koordinaten. Og det gør vi ved, at vi har at gøre med det angrebspolynomium, hvor f af x det er y. Så hvis vi bare sætter 1,5 ind på x's plads, så 1,5 i anden er lige med. Og så skal vi så gå herop på y-aksen. Det vil sige, at det her 1,5. Så vi lige gå op der den videre. Sådan noget 2,25 cirka. Så har vi egentlig vores punkt, som er 1,5, 2,25. Så nu har vi punktet, og vi har hældningen, som er 3. Det skal vi egentlig bare gøre det samme, så vi gør en anden opgave, hvor at vi ved, at tangenten er opbygget som en lineær funktion. Så det er derfor skrevet på formlen f af x er lige med ax plus b. Så hvis vi starter med
Og putte hældningen ind, formlen så 3x plus b, og så putter vi derefter punktet ind, hvor at y, det var 2,25, alligevel 3x plus b, eller 3, så 1,5, her 1,5, 3 gange 1,5 plus b, og så skal vi egentlig bare isolere b, så er der først 2,25 er lig med 4,5, fordi 3 gange 1,5 er 4,5, plus b, så putter vi b herover, så b er lige med 2,25 minus 4,5, og b kommer derfor til at være 2,25. Okay, så nu skal vi egentlig bare sætte de her oplysninger ind, så forskriften, funktionen kommer derfor til at være f af x er lige med 3x, så vil være vores hældning, vi har allerede fået at vide på forhånd, minus 2,25, som er vores skæring med y-aksen heroppe.